Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til. I dag skal vi ind og kigge på det, der hedder color grading, farveredigering, farvekorrektion, eller farver korrigering korrekt. Korrekt. kan man vist også godt kalde det. Og på mit kamera herover der har jeg optaget et flad profil, som ikke går ind under standard eller nogle af de andre profiler, som, som er med i uh, Canons kamera fra når du kører den. Så det vil jeg gøre nu. Rulle introen. velkommen til mit skrivebord. Det her er simpelthen, hvor jeg hænger ud. Ej, eller dig. Vi skal op og færdige i Da Vinci, for det er faktisk det program, jeg bruger og er enormt begejstret for. Sådan der. Når du så får startet programmet op, så kommer du om til den her, som er, hvor alle mine projekter har kørt. Og mig som dreng. Og det var også fuldstændig ligegyldigt. <laughs> Når du får startet programmet op, så kommer du til den her side her. Og her går du simpelthen ned og trykker nyt projekt. Du kan selvfølgelig også trykke på den der op. Det bestemmer du selv. Men her <tøk> har du en mulighed for at navngive den med det samme. Og det vælger jeg så at gøre. Jeg kalder den simpelthen F. A, R, V, E, O, Lys. Det er lyd. Sådan. Så trykker man simpelthen Create. Og så kommer du her ind, der plejer jeg altid at gå tilbage til mediepool, fordi det er her, vi skal hente vores medier. Det gør du ved at for eksempel gå herover, og så kan du finde dem den vej igennem. Der er også en anden måde at gøre det på, og det er faktisk den, <coughs> og det er den måde, jeg foretrækker at gøre det på. Det er, at man simpelthen går herind, og nu skal vi se, hvor jeg har lagt den hen. Jeg går op i data, så går jeg ind i min nye mappe, og så går jeg ind i den, der hedder til nu og den her, der har jeg mit klip. Nu og så eller den her, det er min lyd. De to vil jeg jo gerne have, at de forbliver i den mappe og, for mappe og forbliver mappe opdelt. Hvis jeg trækker den herover i, så kommer filen ind på én gang uden mappe uden noget som helst. Men tager jeg og trækker den herover i, så forbliver det som jeg selv har inddelt det ud på mit herud i mappe den spørger så her, om jeg har lyst til at forandre noget i forhold til min, øh, min video. Det vil sige, så det er framerate, øh, den snakker om her, om jeg har lyst til at forandre det. Og ja, det vil jeg gerne, så passer tingene bedre sammen. Så det vil sige, at min timeline den passer med den video, jeg overfører. Så det siger jeg klart ja til. Men mindre man kommer med en, en video, der hedder 120, så kan man godt tænke sig, at den kørte... Øh, man kunne have muligheden for at lave slow motion, så kører man, så, så beder man den ikke om at ændre til det. Så tager man faktisk en af de langsomste videostykker, man har, og putter ned, det vil sige så 24 frames. Så putter man den ned på, øh, på, øh, på programmen først, fordi så forandrer den sig til det. Så de 124, så kan du bagefter gå hen og lave en fin slow motion. Nå, jeg lukker den der dernede. Og så har vi simpelthen lyd og video her. Det er så smart. Jeg går hernede i redigere. Og den hedder nok også Editor. Det kan jeg ikke lige Nå, det går nok. Vi skal ikke bruge til noget. Og så trækker man det her ned i tidslinjen. Lad, lad mig tage nogle grundprincipper af dem, som jeg bruger utrolig meget. Det er pilen op. Så går jeg til, øh, tilbage. Pilen ned. Så går jeg helt frem og ud i enden. Og så er vi tilbage til start igen. Jeg starter simpelthen med at høre, hvad, hvad manden har at sige. Det gør jeg på Space. Så trykker jeg Space. Så stopper den igen. Så trykker jeg... Ctrl B, så får jeg klippet et stykke her. Så går jeg en piltast tilbage, så trykker jeg Shift V, og så kan jeg trykke Delete. Jeg skal lige have sat den omlog til, eller A på, eller, et eller andet. Så trykker jeg Delete, så fjerner den det. Så kan jeg trykke Ctrl Z, så tilføjer den det igen, fordi jeg synes, det var en fejl. Den skulle ikke have det alligevel, det var ikke det, vi er med. Og den kan også fjerne den beskæring, der er lavet ved at trykke yderligere en kontrol Z. Sådan der. Man kan så også trykke Shift og så piltast fra siden til højre eller til venstre. Så går man længere end bare en frame ad gangen. Så hvis du skal sådan lidt hurtigt igennem en video, så er der den der. Og det samme kan du tilbage selvfølgelig. Og ellers så har du vi prøver at lave en ny beskæring lige her. Sådan der. Så går vi en piltast tilbage, så trykker vi Shift V, og den her gang, så prøver, bruger jeg simpelthen den, der hedder Slette Baglands. Altså, jeg, ved ikke lige, hvad jeg skal kalde den egentlig, men, men jeg tror nok, de kalder den Backspace på engelsk. Og, og Slette-knappen, kan vi også kalde den, som ikke er Delete, den fjerner den kun. Hvorimod den anden, hvis vi lige får den tilbage igen, og har en piltast tilbage, Shift V, så trykker jeg Delete i stedet for, så hopper den tilbage til start. Det vil sige så, hvis vi for eksempel tager, ja, du får lige se, sådan der gør den ikke? så gør vi sådan her, så trykker vi B, og så hopper vi patenter frem her, sådan, så du kan se, at forskellen er, så får vi fjernet det der mellemrum, der er der, Ctrl B, en piltast tilbage, Shift V, og så gør den, nu trykker jeg så tilbage-knappen, altså slette-knappen, ikke? så gør den kun sådan der. Hvis jeg så trykker Ctrl Z, så kommer den tilbage igen, og så trykker jeg Shift, Shift V, så bliver den markeret, og så jeg at se forskellen nu, nu trykker jeg Delete. Sådan. Så laver den simpelthen et arbejde for mig. Det er altså skønt. Så tager jeg og trykker Ctrl Z, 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 så er vi tilbage til 0. Og jeg tjekker lige om der er en Z mere, det er der. og en Z mere. Og så kan jeg faktisk også trykke Ctrl Shift, sæt, så tilbagesætter den den fejl, jeg lige har lavet, hvis jeg mener, at det er en slet for meget. Jeg har vist dig lidt om, hvordan man klipper nu, og hvordan man redigerer. Der er to knapper, jeg gerne vil vise dig mere. Det er for eksempel, hvis du synes, det her det går for langsomt. Og så kigger vi herom bagved ved mig. Så kan, kan du trykke, så kan, du trykke, så kan du noget, der hedder L. Den, den ene lampe her, og min ISO står på 100, så det? kan vi se det. Det er sådan, det hele det er simpelthen Og du kan trykke L to gange. Og det vil sige, at så begynder det bare at gå hurtigere og hurtigere og hurtigere. Men det næste ting, der er, det er, at du kan trykke J. I stedet for, så kører du bagland. Og det vil sige, at den har den samme funktion, bare den anden vej. Så det er jo super smart. Super smart. Godt. Jeg tror, jeg har vist dig alt, hvad jeg har inden for redigering, som jeg bruger. Jeg har bare vist der basic. Og så vil jeg gerne vise dig det med, at vi har et, et ufarvet uf i gåseøjen. Det er det jo ikke, for det her det er ikke raw, eller raw. r -A det er ikke raw, Og det er heller ikke en overdreven flad profil som lock eller s lock eller noget som helst. Det her det er en profil, hvor vi har smidt, øh, taget alt af farven af. Så meget farve vi nu kan, for I kan stadigvæk se, at der er noget turkis blå og noget lille heroppe bagved, eller hvad det er for noget. Pink kan det også være. Bare ro på mulle. Det går nok. Men fordi at jeg ikke skal bruge så meget. Skal jeg så vælge at gøre noget ved det? Nej. Jeg ved jo, nej, det gider jeg ikke. Det kan jeg gøre i næste. Fordi det jeg egentlig skal have fat i her, det er ham her. Han henter noget over i baggrunden. Og det er lige præcis, hvad jeg gerne vil have fingre i. Skal vi lige se. Gør han ikke det? Har han gjort det? Har han været dog? Det har han. Seavance også. Den var der. Det er den jeg gerne vil have fat i. Den stod over i baggrunden lige før. Så den der, der vil jeg gerne stå, for så har jeg et farveregister og farveskema, jeg kan gå efter. Godt. Det jeg så gør nu, det er, at jeg går over i den. Så går vi herover i min farveafdeling. Det her herovre, der er nogen, der synes, det begynder at blive sjovt og spændende. Inklusiv mig. Så tager jeg simpelthen lige og, og kigger mig lidt omkring her, fordi det her, det synes jeg er ret interessant. Vi har de her farver her, og det vi kan gøre her, det er, at vi kan stræk farverne lidt. Og det her, det er altså kun en, en, MP4, og det synes jeg er lidt imponerende. Det er lidt det samme som JPG, bare i mange JPG'er, der giver en film. Og JPG, det her er et billedeformat, hvis man skulle være i tvivl om det. Der ja, jeg bliver lidt nørdet, når man kommer til det her. Det gør jeg godt nok. Jeg synes, det er lækkert, det er spændende, dejligt. <kår> jeg har lyst til at møste men det må jeg ikke, fordi det er noget, i noget. Så tager man simpelthen lige og kigger her. Jeg vil gerne have de tre farver, der de rammer hinanden. Og hvad er det for en tre farver? Jo, det er simpelthen de tre farver her. Hvid er ikke en farve, det er sort heller ikke. Bare lige så vi har det på det rene. Jeg tager så og siger, at jeg har et notetræ her. Og så vil jeg tilføje to noter mere, for jeg ved, at jeg kommer til at lave, jeg kommer til at lave noget, to ting mere her på. Så jeg gør sådan der, så tager jeg den der, så sætter jeg på den gule streg. Så tager jeg sådan der, og gør sådan der, så tager jeg den der, og så gør sådan der, så sætter jeg den på den gule streg. Sådan og så hæver dem lidt op, fordi jeg er sådan lidt, øh, lidt det er vi nok alle sammen på vores egen måde, vi har vores eget systemer. Det går også nok, det er okay, det er okay, det må man gerne. Jeg starter simpelthen herhen med at få de her til at line op, og det gør jeg ved at trække lidt i dem her. Og så snart at det er hvid, så er jeg faktisk rigtig, rigtig, rigtig glad, så hvid som det nu kan være, fordi man kan jo gøre sådan her, ikke? så bliver han overdreven rød. Og så kan man gøre den her tilbage, så ser det ikke så slemt ud. Så kan man gøre ham enormt kold ved at tilføje en dels masse blå, men det ønsker vi heller ikke. Så vi ønsker et eller andet sted, at den lander her imellem. Og så har vi den der, den grønne. Han kan godt komme til at ligne Shrek. Eller en eller anden lille søren. Men jeg ligger den her omkring, tror jeg. Der tror jeg, jeg er rigtig godt til tilfreds med det. Der vil jeg så gerne også køre den herned. Det gør jeg på min offset. Fordi den bestemmer ligesom hvor vi skal starte henne. Det er du godt se. Så den kører hele bjerget op og ned. Så jeg starter med at lægge den der. Og så vil jeg gerne over have fat i min gain. Og det gør jeg simpelthen ved at tage fat i hjulet her. Og så kører jeg opad til en 6700 eller noget der. Jeppe. Og her tager jeg så og skifter note. Så jeg går herover, og så tager jeg fat i den der. Men det her det er White Balance. Så jeg går ind og finder min hvide farve, som jeg gerne vil have. At vi kigger lidt nærmere på, for vi får en... Lad os lige se, hvad siger den her nede. Den siger helt dernede. Så er den er nærmest sort. Nå, jeg tænker, at vi prøver lige at trykke på den der. Det blev det ikke godt af. Det kan vi da godt sige. Og der kan vi så heldigvis gøre noget med, at vi siger, at den nulstiller vi. Fordi det er jo kun den note her, vi nulstiller. Så vi har ikke mistet noget af det andet arbejde, man lige har siddet og lavet. Så det jeg gør, så går jeg bare ned og tager fat i den igen. Og så prøver vi lige at se, om vi kan ramme noget, der ikke er så vanskeligt. Den synes jeg ikke er helt grim, den der. Og det du egentlig skal, det er, når du tager sådan en der, det kan jeg vise dig med en sort. For det du skal, det er, at du skal finde noget, hvor Tallene næsten ligger så tæt på hinanden, som de overhovedet kan. Her der hedder den der hedder rød 015. Grøn hedder 014. B hedder 014. Så der må maks være er det 8 eller 10 imellem de her tre cifre. Så det vil sige, at øh, rød og blå, der må maks være 8 imellem. Og der var jo noget kun mere i dengang, da jeg gjorde det med hvid balance. Men nu har vi en sort en her. Den hedder... Der var jeg noget, der hedder 19. Der synes jeg, jeg så. Vi tager den der, for den er smuk. Og så prøv at bemærke, hvor mørkt billedet det så bliver. Sådan der. Godt. Det er jo faktisk allerede et ganske udmærket billede. Vi går simpelthen herover. Og så går vi herover i stedet for. På de her tre hjul her. Herover, der kan du stadigvæk lave noget med offset. Hvis du har lyst til det. Man kan tilføje noget mere af det her gain her. Men det tænker jeg, det er der vist ingen grund til. Så jeg nulstiller lige den der. Sådan. Men derimod, så kan du tilføje noget mørke. Det kunne du så også på nogle af de andre steder. Men, men, men pointen er, at jeg kan gøre det her mørkere nu. Og jeg kan fjerne noget lift. Lift det er det der. Så kan jeg også få det til at blive mørkere. Sådan her. Jeg tror lige, vi skal have fat i musen, fordi den er lidt lige den her. Se, jeg gøre sådan her. Vi kan gøre mange ting med det program her. Det er lidt fascinerende, og det synes jeg helt seriøst det er. Der starter vi. Så jeg vil gerne have offset lidt op. Jeg vil gerne have gain lidt ned. Jeg vil gerne have gamma indover. Og så vil jeg gerne have noget mindre lift på. Sådan der. Der synes jeg jo, at den er... Det er en ganske fornuftig en. er det ikke det? Jo, det er så. Der begynder at blive for mørkt, ikke det? Jo, det gør. Så kan vi så lige gå her til bags. Lad os lige se det. Det gør vi lige. Sådan er. Og så tager vi lige og kører den op på en lidt større skærm. Sådan der. Det er da lidt fascinerende. Lad os lige tage den her og sætte her ned ved siden af. Det der, det er hvor vi er. Det her, det er hvor vi startede. Det er jo to vidt forskellige billeder. Og nu sidder jeg godt nok på min bærbare PC, så den her skærm har jeg ikke haft stor mulighed for at gøre noget ved, så jeg har forsøgt at gå, øh, tage udgangspunkt i, i de her scopes, som man kalder dem. Og det vil sige, at det er det her over. Som I kan se, der er stor forskel på, øh, på det. Og den der. Så det er jo bare lækkert. Det er, hvad man kan med det program her. Jeg synes, det er helt fantastisk. Jeg stiger lige uden for programmet, og så tager jeg ordentligt afsked med jer, for det var, hvad jeg vil vise jer for i dag. Tusind tak. For, jeg kommer lige ud. Yes. Det var simpelthen det, der hedder farveafdelingen inden for mit video, halløj. Jeg gør det en gang imellem. Jeg gør det ikke så meget mere. Jeg er gået over til standard, hvor jeg går hen og så siger jeg får en bedre kvalitet, jeg får et bedre billede, end det, jeg selv har kunne sidde og kalde frem med farver. Men det har været sjovt at lege med, og jeg vil nok højst sandsynligt gøre det lidt en gang imellem igen, for at lige at holde det ved lige, fordi det er faktisk lidt sjovt. Det er spændende, hvad du kan gøre med det her, og hvor meget du kan hæve den. Og det er egentlig også derfor, jeg valgte at gå over til det program, som jeg kører med nu, som hedder DaVinci Resolve. Det kan en delens masse, når det kommer til farve, derfor tog jeg det. Og det koster gratis. Så hvad kan man sige? Ikke noget udover kæmns. Maskinen kører med det. Der er en gang imellem, der kniver det for mine også. Det, det må jeg lige erkende. Men det er jo når jeg både har leget med hvad det hedder øh, med hastighed på videoen, hvis jeg for eksempel har lavet det der hedder en timelap, og så samtidig har lagt noget farveredigering på, og så oven købe har leget med øh, lyd øh, arbejde med lydafdelingen. Når jeg har leget med alle de tre sektioner, så er der ingen tvivl om, at så er det så var det tungt for min PC. Så ingen tvivl om, at det kræver lidt for det program at køre. Hvis man ikke foretager sig noget, bare sørge for, at lyden den er god. Måske redigere lidt i lyden. Forsøg at redde den, hvis den er knækket eller gjort et eller andet eller noget. Og billedet det er fint. Så kan du hurtigt rendere den. Samtidig så sidder jeg også og arbejder med en halv times video. Det kan jeg også godt, det kan også godt være det derfor. Det må jeg altid stå. Det, det, det kan godt være det derfor at jeg kræver lidt af min maskine. Jeg burde måske skaffe mig en større en, men det hele drejer sig jo om penge, det hele. Nå. Nah. Jeg vil sige tusind tak, fordi du kiggede ind, og tusind tak for de nye abonnenter og tak til alle jer nye, der kommer og kigger os. Jeg, ja, ja, ikke siger noget, men kommer og følger med. Totalt hyggeligt, lækkert, dejligt. Jeg er meget, meget overrasket over, hvor, hvor, hvor hurtigt det egentlig er gået. Fra da jeg havde 60, hvor jeg sad fast i lang tid. Og så skal jeg lige lov for, at det er sig. Så jeg siger tusind tak til de nye også. Velkommen til. Mit navn er Brian. Det var Den Danske Brumbærs, min kanal. Hold den flyvende.